Vi får mange spørgsmål omkring, hvordan man kan lave mødelokaler. Vi har jo et brand, vi har haft lige fra dag 1 af, inden Agosonas blev født i 2010. Mærket hedder Atlona, og hos Atlona har vi en masse signal-distributionsprodukter, som kan hjælpe dig med at lave et rigtig godt mødelokale. Hvis man starter på bordet, så har vi jo brug for en mikrofon, og her har vi Atlonas mikrofon. Det er en omnidirectional mikrofon. Den dækker op til 6 personer i en omkreds på ca. 5 meter. En mikrofon, der gør det rigtig godt. Den kan enten oplades og så bruges helt komplet trådløst. Du kan også holde fast USB-C-strøm ind på enheden her. Den kan trådløst lade på en QI trådløs oplader. På den måde kan den altid være klar i din installation. Og du kobler den så på, hvis den er helt trådløst, som Bluetooth-højtaler og mikrofon. Eller du har den kablet ind som et USB-mikrofon-højtaler. Et produkt, der gør det godt i mellemstore mødelokaler, og man kan extende det med et kabeludgang her over til endnu en USB-bordmikrofon, SP100, som den hedder, og så kan man på den måde udvide sin installation. Så op til 2 bordmikrofoner i samme installation. Og siden så har Atlona det her vidvinkelskamera. Det er et 4K EPTZ, som det hedder. Det vil sige, at indeni sidder der reelt set en form for PTZ-kamera, der både kan panorere, det kan tilte, og det kan også zoome, men du kan bare ikke se noget bevæge sig. Det sker elektronisk inde i kamerahuset. Men som sagt, det er et 4K-kamera. Du kan sætte den til at tracke, så den tracker personer i lokalet og sørger for, at altid alle personer er synlige i lokalet. Den har indbygget mikrofon, så du kan bruge den her som mikrofoninput sammen med din bordmikrofon, der så kan være højtaler. Når så vi skal have signalet fra skærmen, fra bordet til vores computer, hvordan kan vi så samle de her signaler? Det kan man gøre for eksempel med Atlonas Extender Kit. Her ser vi det, der hedder Ome EX Kit Lite. Når der hedder Lite til sidst, så betyder det, at det max kan række imellem de her to enheder 70 meter. Det får også en udgave, som ikke er en Lite udgave. Jamen, så er vi på 100 meters afstand mellem hinanden. Hvis vi tager det, der hedder TX-enheden, skifter vi lige over, så vi bedre kan se på den. TX-enheden, den har nogle stik her på forsiden. Der har den USB-device-stik. Device, det er sådan noget som vores bordmikrofon og vores kamera, man kunne tilslutte derpå, hvis det nu er her inden for nærheden af vores, hvor vi skal tilslutte vores computer. Og vi har vores USB-host, som er det USB-kabel, vi tilslutter vores computer eller vores konferencekodek, vores Teams Room, for at vi kan bruge de USB-enheder, der er sat på i signaldistribution. På bagsiden har vi HDMI-input, altså HDMI-signalet fra vores computer, vi smider ind der. Vi kan også sende et RS-232-signal ind her på de her Phoenix-stik, som så bliver sendt med ud på vores HDBase-T, altså op til 70 meter på den her model, eller op til 100 meter på storebroren. Og så kunne du egentlig tænde og slukke en skærm, der er koblet på ude i den anden ende. Det var transmittiden. Lige en ting, jeg glemmer her, inden vi løsner blikket fra vores TX-enhed, vores transmitter, det er den her lille knap, der hedder test. Det geniale ved testknappen, det er, at den vil teste vores HDBase-T-installation, altså vores CAT-kabel. Kan vi reelt set overhovedet få et signal igennem, som er pålideligt? Det sørger vores testknap for at tjekke af. Har du brug for manualen, support? Så kan man scanne QR-koden på toppen af alle Atlonas produkter, og så rører man direkte ind til deres hjemmeside og deres manual, og også telefonnummer, man kan ringe til dem, og ellers så ved I, hvor vi også er. Det her er receiveren. Den er gemt op ved skærmprojekter. Måske ligger den bag ved en skærm, den kan ligge over loftet, den kan ligge oven på en projekter. Den har ligeledes nogle device USB-stik, og det er jo, hvis vi har vores USB-kamera op ved skærmen, som er det mest naturlige, så kobler vi kameraet på med USB her, og så bliver den faktisk tilgængelig helt tilbage på vores transmitter, om den så er 70 eller 100 meter væk. De to lamper ud til højre her, den ene lyser for power, og den anden lyser for link. Power skal lyse, for ellers er der ikke strøm på. Linken skal lyse, fordi ellers har vi ikke HDBase-T-signal. Så det er to lamper, der er vigtige at kigge efter, om de lyser korrekt. På bagsiden har vi HDMI ud, som vi kan tilslutte til vores skærmprojekter. Og vi har vores HDBase-T-signal, der kommer op fra transmitteren af hele vejen ind her, 70 eller 100 meter. Og så har vi igen vores RS-232, som vi kan tage ud her og styre en skærm projekter, men det kunne også være, at vi havde sendt et signal den modsatte vej. Stikket herover til venstre, det er strømstikket, så når vi sætter strømforsyningen på her, den gemmes jo så op ved skærmen, projektoren, så sender den strøm hele vejen tilbage via HDBase-T-kablet op til 48 volt,
som dermed kan strømforsyne vores TX-enhed og sørge for, at USB-signalerne de fungerer. Jamen Brian, hvad nu hvis vi har USB-C i mødelokalet? Så kan man selvfølgelig altid sætte en USB-C til HDMI-adapter på her. Man kan gøre noget, der er smartere. Så hvis vi lige tager den her signaldistribution og skubber lidt ud til siden, så har man til mindre mødelokaler den, der hedder Ohme MH21. Ohme betyder, at det er en Omega-serie. Det hedder vores extender også. Hvad mener så med det? Jo, vi har her på bagsiden vores USB-C-stik. Og i det her tilfælde, når vi tilføjer USB-C-stikket til vores computer, så vil vi både kunne få gavn af de USB-enheder, der er tilsluttet her på device-delen. Vi vil også sende vores billede og lyd op via HDMI out til en skærm projekter, og lyden vil selvfølgelig også følge ud. Eller den vil blive de-embeddet, som det hedder, via de her Phoenix-stik til et par måske aktive højtalere. Her har vi Astro 32-stikket, hvor vi så kan styre en skærm projekter med, hvis vi vil det. Og vi har LAN-forbindelsen her, hvor vi kan gå ind og opsætte Ohme MH21 med Edit, HDCP og den slags ting, kontrol. Så egentlig, at den her enhed vil automatisk kunne tænde en projekter eller en skærm, blot ved du tilslutter et USB-C eller HDMI-signal, så vil du kunne programmere den her. Der ligger driver inde i boksen allerede, hvor du kan vælge Panasonic-projekter eller Epson-projekter, og så ligger der driver derinde til at styre projektorer som det. Der ligger også selvfølgelig til alverden brand af skærme. Den findes også i en storebror, hvor USB-C-stikket derudover tilbyder USB-ladning af din computer op til 60 watt. Læg meget mærke til det, når du ser et produkt med USB-C. Nogle skriver, at den godt kan lade, men læg mærke til, hvad for en strømforsyning der er på, og hvor meget den så reelt set så vil kunne lade. Her har vi en strømforsyning på 5 volt. Den vil ikke kunne lade en computer. Du vil maks kunne lade en telefon på den her udgave. Men har du en større strømforsyning, der er sådan 48 volt, den slags, så vil du pludselig kunne levere en strømkapacitet, der kan lade din computer. De fleste, det er 60 watt, det enten lader computeren, eller holder den ved lige med strøm, eller så skal man helt op på over 100 watt. Det er der ikke så mange af sådan nogle switcher, der findes, der kan det endnu. Hvis du har behov for, at dit kamera- og mikrofonværk, det kommer længere væk end afstanden, vi kan her med USB, så har vi en anden model. Atlona laver den, der hedder Ohme MS42. Genial switcher. Den har Ohme for Omega-serien, MS for multiswitcher, 4-2, det betyder, at der er 4 indgange, men 2 udgange. Kigger vi på bagsiden, så er det her, det hele spændende sker. Vi har USB-C ind, og den USB-C-port her lader samtidig din computer med 60 watt, eller holder strømmen på den. Vi har DisplayPort ind, vi har 2 HDMI-input, så der kan du have en fast computer på. Det kunne være Teams codec eller andet system, du har, der kommer ind på det input. Det kan også være et løst HDMI-kabel. Så har du 2 USB-B heroppe, som er host. Det vil sige, at de 2 USB-B kan følge de 2 HDMI-stik, du har hernede. Og selvfølgelig DisplayPorten. USB-C'en vil alene kunne trække på, hvad for nogle enheder, du har tilsluttet på device på den her transmitter-enheden, der er nede ved din computer. Du har også HDMI ud til din skærm, projekter. Hvis der er længere, eller du skal have brug for 2 signaler ud, måske hver sit billede, så har du HDBase-T ud her. Op til 100 meter væk kan du så have det andet signal ud på. Det er ret genialt. Så har du LAN-forbindelsen her, hvor du kan styre med MS42. Du kan også gå ind og konfigurere den. Igen er der driver til at styre projektorer, skærme osv. direkte ind i bare ved at tilslutte et kabel. Her kan vi se, at vi kan tilslutte 24 volt DC. Når det er DC og 24 volt, så kan vi faktisk godt levere 60 watt ud på vores USB-C-port. HDBase-T-porten er så tilsluttet en receiver. Magen til den, vi så i vores set før. Jeg må lige finde den rigtige her. Receiveren. Så den her enhed er så tilsluttet helt op ved skærmen. Og der kan du så have tilsluttet din projekt eller din kamera, hvis der er en mikrofon helt deroppe. Og den vil så dermed kunne modtages helt tilbage på MS42 nede på mødebordet. Det her er et rigtig populært kit til de mellemstore og store mødelokaler. Igen, på oversiden af Atlona-produktet, der har du QR-koden, du kan scanne direkte, gå ind og finde manualer, få hjælp med deres support, eller du ved, hvor vi er, så hjælper vi dig selvfølgelig også. Det her var lige en række af de produkter, som Atlona kan tilbyde til at lave mødelokaler. De har mange andre, så kontakt os gerne, og vi kan hjælpe med at definere de mødelokaler, du skal ud og lave. Atlona har hele porteføljen. De har også deres Velocity-kontrolsystem, som er high-end-kontrol, men det er, hvor du kun konfigurerer det. Du sidder ikke og programmerer,
Men mindre du vil ud og lave noget HTML5-programmering, så kan du også det med Velocity. Så Velocity tilbyder hele skalaen, den nemme programmering, konfigurering, men også den lidt tungere. Og der findes driver igen til alverdens produkter som Crestron, AV over IP, og de har rigtig mange driver inde. Så tag fat i os for at få en træning i Velocity på en dag max, så du er oppe at køre som Velocity-konfigurator-programmør, og så er du klar til at lave mødelokaler. Og en anden genial ting, det er, at Velocity kan leveres, det er på lager.